Hvis vi skal give beboerne på plejehjem det bedste liv, så er der i hvert fald én ting, vi skal fjerne. Og det er møderne. På mange plejehjem begynder dagen med, at personalet mødes og taler sammen. Om formiddagen mødes de også og taler, og det gør de også sidst på dagen. Det foregår i et tilstødende lokale, hvor personalet kan være i fred og ligesom få ro til at tale om tingene. Faglig refleksion, overlevering, beboergennemgang. Tag for eksempel de såkaldte tavlemøder, som også er en fast del af hverdagen. På et tidspunkt, der ville man muligvis opgradere ude på plejehjemmene, så man kiggede over til hospitalerne og synes, det var smart at få sine egne tavlemøder. På hospitalerne, der bruger man de møder til at få overblik over og planlægge de mange behandlinger, som man skal håndtere time for time. Nu ved jeg godt, at plejehjemsbeboere også er multisyge, men alt andet lige, så kan man altså ikke sammenligne deres behov for udredning og behandling med det, der foregår på et hospital. På et plejehjem er man jo ikke indlagt. Man lever sit liv. Det er ikke meningen, at personalet skal gå og udrede og behandle. Man kan sige, at plejen er af mere lindrende karakter. Derfor går arbejdet ud på at sørge for en rar hverdag for beboerne, hvor man løbende forebygger ubehag, så der er ikke så meget at holde møde om. Man kan egentlig bare være hos beboerne og holde øje med, at de har det godt. Men i stedet går man afsides, væk fra beboerne, for at sidde og tale om deres problemer. Måske er der en, der siger, Ole har været udadreagerende i dag. Han er nok ved at gå i delir. Men måske havde Ole bare brug for at blive hjulpet på toilettet, eller få lidt at spise og drikke og blive set og lyttet på. Alt det medarbejderen ikke fik gjort, fordi hun skulle til møde. Så er der måske en anden kollega, der konstaterer, at Karen har en urinvejsinfektion, som hun er blevet sat i behandling for. Og der kan man jo godt spørge sig selv, om det nu virkelig er nødvendigt at gå ind i et rum og sætte sig ned ved et mødebord og måske være væk i 3 kvarter for at slå det fast. Langt det meste omkring beboernes velbefindende, jamen det kan man faktisk bare sige til hinanden i arbejdet uden at gå til møde. Og det gør også, at beboerne bliver mere involveret i deres eget liv. Og så er der jo også det ved møderne, at man har jo et forum, som handler om at spotte problemer og også belønne dem, som finder problemerne. Og der skal man bare huske, at det har den bagside, at beboerne de kan blive gjort mere besværlige, end de i virkeligheden er. På den måde så får man en distance til dem, som ikke er så heldig at have på et plejehjem. På vores plejehjem, der kan det godt ske en meget sjælden gang imellem, at vi lige sætter os ind i et rum for at vende en særlig vanskelig problemstilling. Men vi har faktisk fundet ud af, at de daglige møder, de er fuldstændig overflødige. Så prøv at fjerne de møder. I får mere tid til beboerne, og I kan virkelig handle her og nu på det, I ser hos dem. Og jeg tror faktisk også, at I vil mærke, at omsorgen bliver mere autentisk.